Den 19. udgave af Højskolesangbogen er fuldstændig som de 18, der gik forud, en spørgsmål om at blande tradition med fornyelse. Også her i afsnittet, der hedder Tro, som omhandler salmerne. Der er nogle af dem, vi elsker, og som folk kan leve deres liv på. Og så er der de nye. Og de skal stå deres prøve i de kommende år. Også den, vi nu skal præsentere for jer. Det er nummer 72. Det er en salme fra 2016 af Iben Krogsdal, og den hedder Du lagde livstid i min krop. Med melodi af Bent Fabricius Bjerre fra samme år, 2016, altså blot 4 år før han dør. Bent Fabricius sagde jo altid, at han skrev ikke melodier med nogen, medmindre nogen bad ham om det. Han havde ikke nogen indre trang til at komponere. Det kom i og med, at han satte sig ved klaveret, og der lå en tekst. Og jeg skal da lige love for, at han har læst teksten rigtigt igennem her, for de to føjer sig smukt ind i hinanden. Det er en afskedssalme. Det er et menneske, der ser tilbage på sit liv. Og det kan Iben til trods for, at så mange lys har hun altså heller ikke i sin fødselsdagslagkage. Men hun har den sanselighed og den indlevelsesevne, der skal til. Jeg har en lille anekdote, som I lige skal have med, og det var, at jeg tog salmen her med i 2018, altså 2 år efter, den var skrevet til England, til Salisbury. Jeg var på et kursus derovre med nogle kolleger, præstekolleger, og hver morgen havde vi morgensamling i et kapel, der lå ved kirken, vi boede ved. Og en morgen, jeg havde et par morgener, og en af morgenerne præsenterede den her, og bagefter kom rengøringsdamen ind, så sagde hun, hvad i alverden var det? Så sagde jeg, hvad mener du? Så sagde hun, det var så smukt, jeg fattede intet af det. Men altså, hun gav udtryk for i virkeligheden det smukkeste, man kan sige, om det slutprodukt, som en salme er, at tekst og melodi tager hinanden under armen og forløser det, der skal forløses. Jeg læser salmen for jer. Du lagde livstid i min krop. Du kaldte mine kære frem. Du sagde, her er mine børn. Det husker jeg på vejen hjem. At åbne verden skridt for skridt. At flytte ud og komme frem. At stå som ung på verdens kant. Det husker jeg på vejen hjem. De store muligheders tid. At danse lige ind i dem. De børn, jeg fik og ikke fik. Dem husker jeg på vejen hjem. Og tiden gik med sorg og sang, og årene skrev knæfald frem, og i aftenstunden solen stod mit navn, det husker jeg på vejen hjem. Og tog jeg fejl, og faldt jeg hårdt, og førte jeg mig solklart frem, så sank jeg altid i din hånd, det husker jeg på vejen hjem. Og dagene, der steg af tak og åndedrag, og alle dem, der gik med mig en tid et sted, dem husker jeg på vejen hjem. Du kære Gud, din vilje ske. Forson mig mildt med alle dem, der kom og gik det liv, jeg fik, og lys for os på vejen hjem. Skridt for skridt, at flytte ud og komme frem, at stå som ung på verdens kant, det husker jeg på vejen hjem. De store muligheders tid, at danse lige ind i dem, de børn jeg fik, husker jeg på vejen.
faldt jeg hårdt, og førte jeg mig solklart frem, så sank jeg altid i din hånd. Det husker jeg på vejen hjem. Og dagene der steg af tak og åndedrag og alle dem, der gik med mig en tid et sted, dem husker jeg på vejen hjem. Du kære Gud, din vilje ske, forson mig mildt med alle dem, der kom og gik.